Hej og velkommen til vores inspirationsvideo. Vi er som konsulentvirksomhed ude ved rigtig mange forskellige spændende, store og mellemstore virksomheder hver eneste dag. Og noget af det, vi generelt set oplever, det er, at der er et øget fokus på, hvad det er for resultater medarbejderne, og i høj grad lederne skaber derude. Og se til det vil jeg godt give jer et eksempel på, hvordan vi kan optimere resultaterne. Fordi hvis vi udtager resultaterne, og i forbindelse med produktsalget hjemme i salon, så er der 3 gashåndtag, vi kan dreje på som ledere. Det første gashåndtag for at optimere resultaterne hos medarbejderne, det er, hvor flittige er de. Det vil sige, hvad er det for indsatser, de gør for at skabe resultaterne. Er de henne ved kunden? Præsenterer de varen for kunden? Eller fravælger de det? Det er en ting, vi kan skrue på og optimere på. Den anden ting, vi kan optimere, det er deres fokus. Hvor ofte taler de om det? Hvor ofte taler jeg med mine medarbejdere om det som leder, eksempelvis? Hvor meget fokus har de på det, lige fra kunden kommer ind til kunden går ud igen? Det er også noget, vi kan forbedre. Det vil også betyde, at der vil være et forbedret resultat. Den sidste ting, vi kan forbedre og optimere, det er medarbejderens færdigheder, det vil sige medarbejderens kompetencer. De 3 gashåndtag her vil du som leder kunne skrue på og optimere på hos den enkelte medarbejder i forhold til deres indsatser, det vil sige, hvor flittige er de, hvor gode er de til at holde fokus på eksempelvis produktsalget, og i høj grad, hvad er det for kompetencer, de har derhjemme. Alle de ting, det vil være med til at forbedre optimere medarbejderens resultater.